du taget min mobil? Er det dig? Du da tæsk eller hvad, mand? Hvor er den? Det er sidste chance. Jeg tager din sko. Eller hvad? Jeg tager din sko, mand. Sidste chance. Tilbage på bænken, hva'? Ja, det skal nok blive godt, det her. Hvad med din medicin der? Får du taget den? Ja. Det er sådan der. Nå, er du klar til at være musik, eller hvad? Ja. Og hvad med din bror? Hvordan går det med ham? Det kører sgu egentlig meget godt. Hey, der er han. Hey, dreng. Goddag her. Hey. Nå, vi ses senere til idræt, ikke, dreng? Det gør vi. Skal jo vist ikke... Vi så lige... Mathias! En eller anden hjælp! Hej Kasper, hvad laver du her? Jeg vil bare lige se til Sebastian. Hvordan han har det. Det må da gerne, han ligger nede på sit værelse. Okay, tak. Emil? Hey. Jeg vil bare lige høre, hvordan det står til med Mathias. Så lægerne siger, at hans tilstand er kritisk, men han er trods alt også i koma. Jeg har en idé om, hvem der gjorde det. Hvem? Jack. Jeg har aldrig rigtig brugt mig om ham. Og jeg tror heller ikke, han kan lide mig. Synes du, vi skal gå til politiet med det? Nej. Jeg synes ikke, vi skal gå til politiet med det. Det vil kunne skabe problemer. Du har nok ret. Hold kæft, du er en god ven. Hvordan går det egentlig med dig og Sofie? Jamen, vi har noget. Jeg ved godt, der er hende, der har haft noget før, men jeg håber lidt, du er cool med det. Er du cool med det? Det er fint. By the way, jeg er rimelig sikker på, at det er Jack. Altså... Der har gjort det med din bror? Ja. Ja. Han er også lige typen på det, hva'? Der kommer han. Det er for pulet røvhul. Han kommer hen. Ja, hvad er du tænkt, det? Er der har taget min mobil? Jeg ved ikke, hvad det er, du tænker. Er der har taget min mobil? Du din bror, hva'? Nej! Hvad sker der her? Det holder slet ikke. Nej. Hov. Hold lige op. Det er jo gymnasiet, det her, ikke? Slip mig, mand! Slip mig! Hallo? Det er Sebastian. Din bror, han er færdig. Og du våger på at gå til politiet med det. Hvis du gør, så bliver du den næste.
Hey Kasper. Vent lige. Kan vi lige snakke? Ja, selvfølgelig. Så lad os lige gå herind. Jeg er 100 på det, Jack. Jeg fik en opringning fra ham i går, så lad os lige ringe og konfrontere ham med det. Det synes jeg er en dårlig idé. Nu gør vi det. Sebastian, det synes jeg er en meget dårlig idé. Vi ses senere til idrætsdreng. Hvad med din medicin der? Får du taget den? Synes du, vi skal gå til politiet med det? Og du våger på at gå Nej, til politiet. jeg synes ikke, vi skal gå til politiet med. Der er Tommy i by. Hvordan går det egentlig med dig, Sofie? Jeg har haft noget før, men jeg håber lidt, du kunne med det. Hold kæft, du er en god ven. Ja, det er fint. Hvis du gør,